en video, der skal skyde på Speedrun Roblox Backlinks VR. Så jeg tager nogle personer, tak. Jeg vil ikke have personer. Nej. Altså, vi har 24 sekunder tilbage, men jeg er ikke sikker på. Acid rain, some stay dry and others feel the pain. Acid rain. Nej. Serious? Nej. Oh my goodness. Seriøst. Hende kommer og ødelægge det i sidste sekund for mig. Acid rain, some stay dry and others feel the pain. Acid rain. Scooby Acid rain, some stay dry and others feel the pain. Okay, sådan. 4, 0, 0, 0. Okay, den er sammen. Jeg har fat i mit hoved, siden jeg spiller den. Så jeg spiller ingen tid. Jeg skal bare dyn. Og løb. Skyder jeg rundt om hjørnet der. Og så tror jeg godt, vi kan klare det. Jeg er ikke sikker. For der er jo... Men hvis vi har flere levels, ligesom 002, 003. Nu skal vi bare løbe over planken. Jeg har ligesom en conspiracy. Der er ligesom en helt lysscene i slutningen af spillet, hvor jeg tænker, at du kan gå ind i den, på grund af den er 10 gange lysere end de andre. Men jeg er ikke sikker. Og det pludselig lægger sindssygt meget, når jeg spiller. Når jeg optager og spiller på samme tid. Og jeg har fundet ud af, at jeg har drift på en af mine controller, så det er bare fedt. Jeg kan prøve at fortælle jer, hvad for en i en anden video. Jeg kan bare fortælle jer i den her video. Jeg skal bare speedrun. Hvor mange er lige efter mig? Okay. Det var lidt vildt. Hørte det ikke ligesom... Sådan lidt. Skal jeg dø her? Okay. Som her. Ja, kan I se den? Så er det ligesom en cirkel, hvor den er. Bare løber. Go. Jeg har ikke min højre arm mere. Men så hver gang du tager noget, så ryger en arm af. Jeg ved ikke hvorfor. I developer, du kan godt lige fikse det. Sådan. Det var faktisk ordentligt. Så jeg kan ligesom prøve at fortælle jer, hvad jeg faktisk mener med
Men har jeg ben? Har jeg ben? Jeg elsker det sindssygt meget, men har jeg ben? What the actual if? Ja, så det skal jeg lige.